Målene fra den her altafgørende finale. Det startede altså først i anden periode, og så gik det til gengæld også hurtigt. Ja, de virkelig fået lagt et tryk her, Sønderjyske, de første 5 minutter, som slutter med spillingsmål. Fræk pasning fra Gorto, der bruger indebanden. Ellers en kamp, hvor Blue Fox Herning kom bedst fra start, så efter 10 minutter, så var det Sønderjyske, der ligesom fik overtaget, det beholdt de. Ja, her er de altså kommet i 5-mod-3-spil. Smart her Gorto her på tværs på første stolpe. Og så Kirk viser altså, hvorfor han er på All-Star-holdet. Fantastisk pasning på tværs til Spilling, som bare, dem skruer han på. Og de er stadig 5-mod-4 her. Herning fik kun én mand ud af boksen. Og tjek lige den for Mads Lund. Op, hammer den op i nærmeste målhjørne. Piser når slet ikke over. Og så en fejl fra Milovanovic. Og en 2-mod-1 til Walton og Lykkeskov. Og Walton har god tid. Afdribler Uldal for ham ned. Piser ligger også ned, så på tværs til Lykkeskov, og der er åbent mål. Flot 4-0-scoring. Og så var det som om, at ja, vi troede i hvert fald, at det var afgjort. Men så kommer den her. Det var svært at se, hvor målene skulle komme fra. Og de snakker om nu, at den bliver styret. I hvert fald en puk, som Mission nok skulle have taget. Og det gav ligesom Blue Fox Herning lidt mere tro på det. Ligesom også, at Sønderjyske begyndte at virke lidt nervøse. Tro på det, momentum. Og så tager de altså en dum udvisning Sønderjyske, og det giver dem altså den her mulighed i Herning i powerplay. Og de får reduceret, men tættere kom de ikke på. Lige meget hjalp det altså, og Sønderjyske Danmarksmester for anden gang i træk. 8. mesterskab af